Ja, visavi numerik, första av väg. Her laver vi en stusaflevering, hvor vi kaster bolden ned i jorden. Her vises først, hvordan man laver en crossover, derefter hvordan man laver mellem benene, og til sidst, hvordan man laver bag om ryggen. Her viser vi en pivotering, hvor vi har fokus på at holde et ben i jorden, så vi kan dreje rundt og vende til begge sider, uden at lave skridt. Her laver vi en øvelse, hvor vi sammensætter de ting, vi har lavet indtil nu, hvor vi først dribler, så laver vi et jumpstart, pivoterer og derefter laver en aflevering. Her vil vi vise et layup, hvor det er vigtigt, at man højst tager to skridt, efter man har driblet. Lige til ud og gør igen! Her laver vi et V-cut for at få forsvarsspilleren væk og skabe plads til os, så vi kan få bolden. Når forsvarsspilleren overspiller, kan vi lave et backdoor cut, så vi nemmere kan få bolden og score. Der behøver vi altså ikke. Når man skyder straffe, er det vigtigt at prøve at stå stille og få backspin på bolden.